Det, som er en svag ting på en AirTrack som den her, det er lynlåsen. Og det, der er vigtigt, det er, at den bliver smurt jævnligt af vaseline. Vi har vaseline liggende, så typisk måske hver 14. dag eller sådan noget, får man den smurt, og det gør man bare med fingrene. En anden ting er, at når man lukker den, så skal man se efter, at den bliver lukket rigtigt hele vejen. Altså, man ikke kan se, at man kigger efter, at der ikke er steder, hvor den, hvor den ikke lukker. Prøver vi at køre den sammen. Hvis der er et sted, at den ikke lukker, og det kunne faktisk også se ud, som om der måske er det. Nu kigger jeg lige en gang, om der er en lille smule usikker, men jeg tror, den er okay. Så, så kan den risikere at springe op der, og det slider rigtig hårdt på lynlåsen, hvis den gør det. Altså det er typisk, at der kommer lidt nullermænd i lynlåsen, og så lukker den ikke sammen, og så skal man i gang med en lille tandbørste eller sådan noget, og på det fjerne, sådan så at den lukker rigtigt. Og når man lukker den, så skal den helt hen i enden her, så den lukker helt op. Og så sørger for at lukke helt til. Hvad kommer der ned? Altså det man gør her, det er at man lægger mærke til, hvor lynlåsen går til, og så skal vi folde airtracken ind fra hver side til ca. 3 cm ud af lynlåsen her. Så altså i princippet folder man cirka dertil. Det er altså ikke dertil, hvor lappen er, men 3 cm ud fra, hvor lynlåsen stopper. Når den er 3 cm fra her, så er der faktisk en cirka 5-6 cm fra den her kant af den blå samling her til der, hvor den folder. Så hvis man holder det hele vejen, også når man laver rullen, så bør det være godt. Ellers så bliver brækket alt for stort der, ikke? Og så er den jo bundet til, så man skal jo ligesom have den sat fast der, når man er færdig. Ja, nu kan man se, at den er blevet foldet pænt, altså rullet pænt lige. Og når den er det, så prøv at komme herhen og se, så kan du se, at der er, at vognen går uden fra kanten her. Og det gør den også over på den anden side, der er vognen også længere end kanten. Og det gør, at vognen vil beskytte airtracken for andre vogne, der kører ind i den og sådan noget. Og dermed så får man ikke huller på grund af det, også når man kører stadig.